Okay, Øjenæblepige. Hvor går jeg hen, hvis jeg skal fange nogen her omkring? Du kan tage til Fangopolis. Det er der, hvor troldmanden bor. Kan troldmanden fange mine brødre? Helt sikkert. Hvordan kommer jeg derhen? Ja, prøv at høre her. Tag det gule fortov. Ja, tag den gule vej. Ikke den, der kan stoppe. Og heller ikke den lille, den er spadet og stopper. Hvad? En tømmer bil alligevel. Så tag det gule fortov. Der er ikke noget at se her, passer gaden. Vil du fange dine brødre, skal du tænke med de kroger. Og spacere i det dejlige vejr. Der er ikke noget, der blokerer. Så jeg tror, vi kan forbi. Og hvis du bare bliver stående, så bliver det jo her. Så bliver på det gule fortov. Jeg håber ikke, der er alt for meget sang på den her tur.